Echoes start as it crosses the room. Trembling noises that come too soon. Spatial movement which seems too near, resonating a mask of fear. Hollow talking in hologram. Thoughts set off on the road of pain. Never said it was good, never said it was near. Shadow rises when you are here. And then you cut. You cut it off. Everything goes back to the beginning. Silence ceases a clouded room. Light is shed, not a breath too soon. Darkness rises and all you do tighten your jaw and then cross the room. Spatial movements are born of light. Shadows scatter without a fight. There's never been bad, there has always been true. Muted whisper of things you know. Det sådan, har meget at gøre sådan med, at i dag der er man delt meget i grupper, sådan, der er dem, der lærer os, og dem, der dyrker meget sport og gaming, og, der, og sådan, hvis man ikke sådan, kan lide noget af det. Ja, hvis man ligesom passer man ind. Ja. Så man er sådan en outsider. Nemlig. Echo starters. Nej. Ikke lige umiddelbart. Jeg har haft en lille periode eller sådan noget. Det er ikke det helt store periode. Ja, det har jeg. 100%. Echo starters. Det tror jeg gjorde. Det er ved at være nogle år siden, men jo, det tror jeg gjorde. Jeg tror mere nok, det er vores klasselærer. Jeg tror, vi vil gå til. Eller ens bedste venner, eller Ja. Nej, det har jeg ikke. Det er ikke sådan, når jeg snakker med mine forældre. Jeg siger ikke sådan, når det er ensom, fordi så vil de sådan spørge ind til, hvorfor det er, og om jeg er uvenner med nogen og sådan noget. Det snakker jeg ikke så med min mor om. Altså, jeg snakker meget med mine forældre om det. Sådan med at være ensom og min mobning og sådan ting. Sådan så snakker jeg altid med mine forældre om det. Echo starters. Kom ud af comfortzonen. Altså kom ud, snak med nogen. Ikke bare sidde over i hjørnet med begravet ned i sin telefon. Så kommer du ud og snakke med nogen. Vær lidt mere social. Jeg tror også, det afhænger lidt af en selv, og man skal ligesom prøve sådan, hvis man lukker sig selv inde i en skal, så er det lidt svært også for andre at komme hen til en. Så man skal også sådan selv prøve lidt, og så andre folk, hvis der er nogen, der ser, at nogen er ensomme, så skal de selvfølgelig også prøve at snakke med personen. Så man skal prøve at lukke folk med ind i fællesskabet, og så skal de også gøre noget for det, sådan snakke med folk og sådan noget. Echo starters. Ja. Echo starters. Ja, det er faktisk ikke så længe siden. Men det var fordi, at hun synes ikke, hun havde en bedste ven. Og så var det jo den der snak om, at man godt bare kunne have mange venner, fordi hun snakker med alle i klassen. Hun går i 3. klasse, så hun er jo ikke så gammel. Så det var den der at få en snak med hende om, man behøver jo ikke have en bedste ven, man skal bare have nogen, man har det godt sammen. Og der kunne hun nævne en hel håndfuld. Så det var ikke så galt alligevel. Echo starters. Altså, så snakkede hun med mig, men så gik hun også hjem til mormor. Echo starters. Jamen, så sagde jeg til hende, at du bliver nødt til at sådan sige det, hvis nu du er ked af det. Eller også, så bliver du nødt til at få nogle
med hjem noget mere. Det har hun hele tiden, men mere endnu, hvis det er. Men man behøver sikkert få en bedste ven. På den måde, så snakker vi om det. Echo started